Ladies and gentlemen, welcome to Alaska, en af de lidt mere barske stater i the greatest country in the world, America. I have a right to eat bacon and shoot my gun, this is America. Yep, vi spiller SnowRunner, som der var en, der kommenterede på min sidste video. Så sidder vi fast i sneen, selvom mange af jer selvfølgelig ville ønske, at jeg sad fast i noget andet. I kunne godt tænke, at jeg sad fast i vaskemaskinen, men det er en anden video på en anden platform. Jeg ved ikke, om jeg har set Queen Fia's comeback til YouTube, men det kan jo være, at hun vil collapse, så kan vi se, om vi kan få hende til at sidde fast, og jeg kan... Oh my god, hjælp hende fri! Hvorfor er der så glat her? Så jeg er nu kommet igennem den første sådan halvanden times gameplay af spillet, hvor vi er blevet sat fri for alvor. Det vil sige, at spillet har sagt til os, nu kan jeg bare køre rundt og prøve at se, om jeg kan fikse ting og opgaver i spillet. Jeg må selv bestemme, hvor jeg kører hen, osv. Men spillet sagde også til mig, Johnny Boy, det er måske en meget god idé, hvis du går tilbage til Michigan, fordi det er lidt nemmere at tage terræn at køre i. Men I kender mig. I kender mig, ladies and gentlemen. Jeg er altid up for the challenge. Jeg vil da skide på, om spillet siger til mig, at hey, måske du lige burde køre i Michigan, fordi terrænet er lidt mere barmhjertigt i Michigan. Med det samme, så er jeg jo sådan lidt, det skal du fandme ikke bestemme. Så nu kører jeg herhen. Og vi skal fikse nogle pipelines. Pipelines? Det lyder som en meget eksotisk frugt. Nej, vi skal fikse nogle pipelines. Det er noget med, der er sådan en olielinje, der ikke fungerer. Boom. Så derfor, så skal vi altså have... Lad os se her, trailer. Ja, boom. Vi skal have de her spare parts... Hov. Ja, tak. Vi skal have de her spare parts med til en pipeline et eller andet sted. En olieledning, som er gået i stykker. Jeg ved ikke, om det er Nord Stream eller hvad det er. Nej, det er vist ikke olie, det er gas. Men det er sikkert noget, russerne også smadrer. Der skal vi hen. Hold kæft, jeg kan godt mærke, der er læs på. Er du fuldstændig færdig, der er læs på, mand? Jeg kan slet ikke køre den bil her. Hvad der sker, mand? Det er virkelig tungt at køre med det her. Ej, den her bil, den er jo ikke lavet til. Åh. Hvis jeg møder det mindste sne på min vej, så får vi ikke de her kasser fragtet derhen. Hold kæft, det er tungt at køre med. Altså sådan helt åndssvagt. Ej, nej. Der er en lygtepæl der. Den skal vi lige rundt om. Op i snedyngen her. Der er sådan lidt snowboarding over det også. Jeg kan lide det. Prøv lige at se. Hold kæft, jeg er en ægte amerikaner her, mand. Yeah, this is my truck. This is my country. I love me some bacon. This is America. Build a wall to goddamn Mexicans. Det er sådan, de hygger. Åh, der er sygt glat her. Nej, jeg kommer aldrig op en bakke her. Gør det. Jo, jeg gør. Easy money. Så vi sparer jo op. Vi skal have sparet penge op til det ene og det andet. Vi vil selvfølgelig gerne have nogle seje køretøjer. Lige nu der har vi den her, og vi har sådan en lidt større lastbil. Lastbilen behøver selvfølgelig ikke trailer, fordi den har sådan en indbygget trailer på sig. Men vi har købt en trailer til den her. Det gjorde jeg lige inden jeg begyndte at optage. Der købte jeg en anhænger til den her. Hold nu kæft, mand. Er vi virkelig allerede der? Winch connected. Vi bliver nødt til at hive os ind. Okay, så lad os lige prøve at se. Nu bliver vi nødt til at bruge vores sådan spil, eller hvad det hedder. Release winch. Okay, så vi gør sådan her. Åh, winchen, den kan ikke nå. Jeg kan ikke nå noget foran mig. Hvad hvis jeg sætter den i allermindste gear? Sætter jeg mig endnu mere fast i sneen? Nej! Kom du, kør. Det duer bare ikke der. Jeg bliver nødt til at starte helt forfra. Jeg havde glemt at slå firehjulstræk til. Nej, jeg havde glemt at slå all-wheel drive til. Jamen for helvede, så er det jo nemt nok. Jeg havde glemt at slå all-wheel drive til. Vi skal virkelig bruge firehjulstræk til det her. Op i automatgear, bum, så kører det. Ej, hvor åndssvagt. Eddermame også et barsk miljø, vi ruller her. Men firehjulstræk, altså... Det var rookie mistake. Det bliver vi simpelthen nødt til at have på, ellers så er vi screwed. Jeg skal lige finde ud af, hvor er det, jeg skal dreje, og det ene og det andet. Nå, det er jo bare lige herop. Notice that the tracked objective has changed. Hvad laver de om på, hvor jeg skal hen? Det håber jeg da ikke. Sig mig engang, er der træ, der er faldet ned over vejen her? Ej. Det giver de ikke mene, det her. Der er simpelthen et træ, der ligger i vejen nu. Hvad fanden? Hvem har smidt et træ her? Ej, helt seriøst. Det giver de ikke mene. Det giver de simpelthen ikke mene. Hvem fanden har smidt et træ her? Kom nu. Kør. All-wheel drive, firehjulstræk. Vi snegler os langsomt fremad. Jeg kan mærke det. Kom så, firehjulstræk. Det er også bare en tung trailer, vi skal trække op. Jeg tror faktisk, når vi har klaret den her opgave, så tror jeg, vi skal tilbage til Michigan. Jeg begynder lige pludselig at savne mudret frem for... Jeg spørger os, om vi kan trække os lidt op, uden at komme for meget ud i sneen. Og nu er vi ved at være her. Det skulle være herhen til højre. Ja.
Hvad så? Så her skal en af delene i hvert fald afleveres. Ja. Cargo management. Jeg vil rigtig gerne give jer nogle spare parts. Tak skal du have. Cool. Skal den anden spare part over på den anden side af kortet? Hvordan kommer jeg derover? Mener du det? Hvordan fanden kommer jeg derover? Hvordan kommer jeg over på den anden side? Så den anden reservedel skal jeg have over på den anden side af den her ting her. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det ledes. Jeg tænker jo, at vi må prøve at køre rundt om, og så, ja, hvis man ser, hvad der sker. Nej, den her, det her, det ser ikke godt ud. This does not look good, ladies and gentlemen. Ender med nogle dybe riller, vi kører i her. Kom så, håndsving! Træk mig igennem den her forfærdelige suppedas. Jesus, det er med tough. Tough work, det her. Hvad er det, jeg kommer forbi nu, midt ude i ingenting her? Jeg struggler jo ligesom, altså jeg kører jo en halv meter i sekundet herude. Fordi det er noget sharpet noget, men nu er jeg stødt på sådan et eller andet lille forladt hus herude i skoven. Og der er et objective heroppe, jeg ved ikke helt hvad det er for noget. Bags on ice. Så jeg discoveret et eller andet. Hvad er sådan det her for noget? I dag er bare ikke min dag. Først blev jeg angrebet af en bjørn, der gik over floden. Og så mistede jeg alt min cargo, dengang jeg flygtede fra bjørnen i floden. Kan du hjælpe mig? Bror, jeg har rigeligt at se til lige nu. Altså, jeg er selv ved at være stuck in the washing machine, the snow and the mud. Jeg tror lige, jeg springer over. Nu er jeg endelig kommet op på toppen af den her bak her. Jeg er med at køre langt nu. Jeg kan se helt dernede bagved et sted ved terrænet. Der var de der pipelines, som jeg prøver at komme op på den anden side af. Men det er som om terrænet, så vidt øjet strækker, bliver bare ved med at være det her møg her. Og jeg begynder at opgive, fordi jeg finder ud af, at mit køretøj er ikke skabt til det her. Vi er relativt tæt på at kunne komme rundt her, men det er simpelthen ikke tiden værd. Så jeg vælger simpelthen at trykke W, og så trykker jeg Recover. Det der så er lidt nederen, det var, at den der trailer, vi har købt, den er jo så nu ude i sneen et eller andet sted. Den er ude i sneen et eller andet sted. Og den får vi nok aldrig nogensinde tilbage. Men så er det det. Altså, jeg bliver også bare nødt til at indse, når det ikke går. Og det gik ikke. Det var GG. Okay. Så her der har vi noget. En trailer store, hvor vi kan købe traileren. Det har vi så ikke råd til. Vi har lige brugt alle vores penge på netop den der trailer, vi lige har kørt med. Hvad er det her for noget? New trailer discovered. En service trailer. Hvad kan jeg bruge den til? Er det en, jeg kan hugge på? Nej, den kan nok ikke komme på sådan en lille bil her. Nej. Der skal jeg bruge noget lidt større. Den her, det er også vores. Som vi lige har discovered, den lastbil, der holder her. Den er så bare broken down. Så jeg ved ikke helt, hvordan... upgrade. Du kan finde opgraderinger i verden. Okay. Jeg ved så ikke lige, hvad vi gør med den her lastbil her. Den er broken down, og jeg ved ikke, hvordan og hvorledes jeg skal reparere den. Men det er også vores. Så vi skal lige have fat i en trailer. Nu havde jeg ellers lige købt en splinter ny trailer til 3.000. Men den kan vi jo ligesom ikke... den er jo oppe i bjergene et eller andet sted. Så vi skal have fat i en ny trailer til at få fragtet de her lagmagsprodukter. Ej, hvor jeg bare overdrevet lykkelig for, at vi er et sted nu, hvor man rent faktisk kan køre mere end en halv meter i minuttet. Det var sgu da dejligt. Jeg tror slet ikke, vores køretøj var beregnet til det der vanvittige snemudderskrede lavineshow, der var i Alaska. Og så her har vi det mindst noget fart på. Vi kunne intet gøre i Alaska. Så jeg tror, det er det rigtige, vi har gjort her. Nu skal vi bare lige ind på gården. Og jeg synes også, jeg kunne se et ikon på kortet med, at der var nogle trailer, der holdt. Så det kan også være, at det er så dumt, jeg har brugt alle vores penge. 3.000. Det var alt, jeg havde det, jeg brugte på en trailer, som nu sidder fast i Alaska eller noget sted. Det er typisk. Men lad os lige se, fordi jeg kan se, der er et spørgsmålstegn herover eller andet sted. Der er nogle... Der er noget hister her. For eksempel lige herover. Der kan jeg se, der er nogle trailer og noget flatbed. Men det kræver jo bare, at man har en bil, der rent faktisk kan trække det. Og det kan den her bitte satan jo ikke. Så hvad er det her for noget? Nå, det er så et loading area til de der landmandens ting der. Og dem gætter jeg på, at jeg ikke kan smide på min bil. Nej, det kan jeg ikke. Så vi skal have enten en trailer smidt på ham her, eller så skal vi have en større lastbil med, som rent faktisk kan fragte tingene fra gården og så over til vores destination.
Ah, nu ved jeg det, nu ved jeg det, nu ved jeg det. Så jeg skal faktisk slet ikke hen til landmandsstedet. Eller det skal jeg. Men det, der skal hen til landmandsstedet, det er den her. Der står jo oppe i højre hjørne, deliver to farm. Jeg skal ikke hen og hente ting ved farmen. Jeg skal deliver en vogn, en curtain side trailer til farmen. Så jeg går ud fra, det den her, vi skal have hen til farmen. Ja. Hvordan må jeg gøre det? Skal jeg så trykke V måske og prøve at connect, eller hvordan? Hvordan attach trailer måske? Ja. Ej, men strålende. Åh, det bliver tungt at køre med det her. Ej! Men det kører sgu da meget godt. Hvad sker der for det her? Det kører sgu da meget godt. Ja, tak. Der var en betonbarriere. Jeg var lige lidt for excited. Så vi skal deliver den her curtain side trailer til gården. Og så er der skies til folket. Altså, jeg kunne bare godt tænke mig at løse en opgave nu, uden at alting det bare ender i, at jeg er stuck i vaskemaskinen og snelandskabet og alle mulige andre ting. Jeg kunne godt tænke mig at få en sejr. Rasmus Paludan-agtig. Sejr. V for sejr. Jeg kunne godt tænke mig at få sådan en. Jeg kunne godt tænke mig at få tjent nogle af de der penge hjem. Indtil videre så har jeg smidt 3.000 i den her video. Jeg har tjent minus 3.000. Det skal vi have lavet lidt om på. Og så tager vi ikke tilbage til Alaska, før vi får købt noget heavy machinery. Sådan noget maskineri, som bare er creme eller creme. Som bare flækker ting. Sidder vi lidt fast her, eller hvad sker der? Er der ikke fjerdestræk af den her? Det er der fandme ikke. Se, det var straks værre. Der er intet fjerdestræk af ham her. Så, men vi er der så heldigvis også nu. Vi skal bare lige forbi det her stenbrud ting, halløj. Og så skal vi til højre. Så det er faktisk en nem opgave. Hurtig lille opgave, vi laver for gården. Og hvem ved, det kan være, at, at vi får flere nemme opgaver fra gården her, når vi først lige har afleveret den her kæmpe store curtain side trailer her. Vi sidder fast i mudderet. Nej, vi sidder rigtig meget fast i mudderet her. Hold nu op, det er dybt. Kan vi nå noget med vores håndtræk? Nej, det kan vi ikke. Hvad med den anden side? Ja, vi er nødt til at prøve at trække os lidt baglæns her, bare lige for at trække os ud af mudderet. Ja. Og vi slipper. Kom så, kør. Ah, det er noget rigtig skidt det her. Er der seriøst ikke andet, vi kan ramme? Med den winch der. Ej, kom nu. Det er det seriøst det eneste, vi kan ramme. Og den trækker os måske ikke så meget op, men mere bare til siden. Eller hvad? Jeg skal simpelthen ikke til at bruge recover-funktionen igen. Nu er vi næsten over ved gården. Kom nu, lidt mere. Det er sat med løgn, det her. Jeg tror sgu, vi er stuck. Altså sådan en alvorlig stuck. Sådan! Og så lidt mere. Kom nu! Ja, yeah, nej, det kan du ikke mene. Vi sidder godt nok helt alvorligt dybt fast i det mudder her. Hold kæft, vi har gravet os langt ned her, mand. Ej, jeg gør ellers. Men hvad skulle jeg have gjort? Så skulle jeg måske have kørt lidt. I stedet for at køre ud i mudder, skulle jeg prøve at køre op på græsset, eller hvad næste gang? I stedet for at køre i mudder, så køre på græsset. Vi kan også prøve at trække os lidt tilbage. Jeg tænker, det er vores bedste bud. Måske vugt den lidt. Hvis jeg trækker den lidt tilbage, og så prøver forfra. Jamen, jeg kan seriøst ikke gøre noget. Nej, det er lort. Det her piner mig, men jeg bliver simpelthen nødt til at recover. Ja, så skal jeg detach trailer, men det bliver jeg nødt til. Jeg bliver nødt til at recover og prøve igen. Ej, hvor er det sygt. Men det er selvfølgelig også det spillet handler om. Det er netop det der med at køre i tough terrain. Må jeg så tage traileren på ny herover? Nej, den er så stadigvæk stuck deroppe. Ej, hvor sygt. Prøv at tænke. Okay. Så den er stadigvæk deroppe, traileren. Jeg ved så ikke lige, hvordan fanden. Kan jeg hive traileren ud af mudderet, måske? Jeg tror bare, den her gang, der skal jeg køre op på græsset. Jeg lærer jo også, altså det er en learning process. Jeg skal køre op på græsset, i stedet for mudderet. Fordi der var en lille strip græs ved siden af mudderet. Det tror jeg bedre. Det skal så også siges, nu har jeg jo, prøv at se, hvor hurtigt vi kører. Jeg har jo ikke den der kæmpe store satan bag mig nu. Jeg slæber jo ikke den der vogn. Så derfor vil jeg også meget nemmere kunne komme igennem mudderet, fordi jeg ikke har tung last med. Jeg ser, så den er lige der.
Så jeg skal køre forbi den, op på græsset, have attached mit håndsving til den, trække den op af mudderet, GG, let's go, big time money. Det var faktisk lige dengang, jeg begyndte at snakke om, at det her, det var sådan en lille hurtig opgave. Så vi kører på græsset her, op på græsset. Ja, yeah, Johnny, godt lavet. Godt lavet faktisk, godt lavet. Så skal vi have attached den der winch til bilen, hvis jeg kan det. Det må jeg godt, ja. Hvordan fanden gør jeg så? Kom her. Op ad mudder, kom så. Okay, jeg kan ikke trække den længere. Okay. Men hey, den sidder ikke fast. Eller jeg sidder ikke fast i hvert fald. Okay. Der kan ikke helt række her. Så vi skal lige bakke lidt op. Men så tror jeg, vi har gode muligheder for at få den op her. Ja. Og vi kan også tage fat i snuden af den. Nu har vi den. Kom så. Pull. Træk den. Storartet. Jamen, hvor er det faktisk bare en fornøjelse, det her. It's a learning process, men jeg synes faktisk, at vi har styr på det her. Så attacher jeg lige traileren, eller hvad? Er det, fordi jeg skal tættere på, måske? There we go. Jeg sørger også, at jeg sidder fast igen nu, så går jeg simpelthen amok. Jeg ved, om jeg i fremtiden egentlig kan prøve at detach traileren. Okay, se, nu er jeg ved at sidde fast igen. Nu er jeg ved at grave mig ned i mudderet. Så detacher jeg traileren og prøver at køre op selv. Ja, se, det kan jeg. Det er faktisk sygt. Jeg kan godt selv komme op, fordi jeg ikke vejer lige så meget som traileren. Altså, jeg vejer ikke lige så meget som når jeg kører med traileren. Og så kan jeg bagefter trække traileren med mig her. Stortet. Ja, man bliver nødt til at gøre, hvad man skal gøre for ligesom at få det til at virke. Men jeg kan faktisk mærke, at jeg allerede vil være gravet godt ned i mudderet igen her, hvilket er bare en skandale. Men forhåbentlig så har vi et eller andet, vi kan winch fast i her. Ja. Åh, trække. Nej, det var så et skrøbeligt træ, der ikke kunne holde til noget. Nej, de der lille træer, de kan ikke holde til noget. De der lille træer, de vælter bare, når man wincher fast i dem. Men jeg trækker traileren. Nej, please ikke sidde fast i skiltet. Ud på græsset. Ja, yeah, kom nu, please. Jeg har ikke noget sted, jeg kan winch mig fast. Nej, jeg graver mig ned. Åh. Jeg tror, jeg bliver nødt til at detach traileren her. Og så se, om jeg kan komme fri selv. Hvilket jeg kan. Ja. Og så må vi lige hive den op. Og pull. Vi trækker ham op. Men jeg går nok ved selv lige at ja. Okay, godt nok. Hold kæft, det er hårdt arbejde, det her, mand. Jeg synes virkelig, det er hårdt arbejde, det her. Attach engine. Bum. Lad os bare fortsætte ud på græsset og ud på marken her. Jeg er godt nok ved at rive rigtig meget mudder op her, men hvad fanden skal jeg gøre? Vi hiver også lige igennem her med den pæl der. Det er jo sindssygt, så mudret det her terræn er. Den her lastbil, den struggler jo. Jeg tror faktisk, ja, vi får fat nu. Vi får noget friktion på hjulene her. Endelig. Hold nu kæft. Og det var så den der lille nemme opgave, jeg fik sat med lov til at arbejde for det. Hvad skal jeg så? Skal jeg så bare detach traileren her, eller hvad? Nej. Jeg tror, jeg skal køre helt ind med den, måske. Ja, fedt, nu sidder jeg så fast. Nu sidder jeg så kraftedme fast, mener du det? Altså, jeg sidder legit fast nu. Det er for sindssygt, det her. Jeg sidder fast. I ain't no way, jeg sidder fast nu. Der er seriøst 5 meter til, den skal afleveres. Det her spil, ikke også? Det kan rende mig. Det er jo lavet til, at folk skal få en depression, det spil her. Det mener jeg. Og der... jeg kan connecte her. Okay, stortet. Så hiver jeg mig op. Ja, tak. Releaser den. Hugger den på her. Og puller. Kom bare. Nu trækker jeg den kraftedme ind i området. Om så det bliver det sidste, jeg gør, jeg trækker den ind i området her. Ja, yeah, man! Boom!
Landmanden Matthews, han er så glad for dig. Han roser dig til skyerne, og han siger tak for din levering. Og det var da... Jeg vil ikke sige, det var det mindste. Så det, hvad er det? Husky forwarding? Er det det, vi er i gang i her, eller hvad? Så en bondegård i nærheden er blevet ramt af oversvømmelse. Så de skal have bygget op igen, så de kan få lappet deres lade osv. Mm. Så jeg skal aflevere mursten, planker og noget stål. Det giver 3.800. Jeg kan komme op på en ny... Altså, rekord i godsøjne. Jeg ved godt, det ikke er mange penge. Men jeg havde 3.000, som jeg har smidt væk, fordi jeg har smidt en trailer ud i Alaska. Nu kan jeg komme helt op på næsten 5.000. Det synes jeg, vi skal gøre. Men hvad er det, det kræver? Vi skal have leveret bricks, wooden planks, metal beams. Okay. Got it. Kan vi smide en trailer på, så vi kan have mere materiale, eller skal vi køre to gange? Det er så mit spørgsmål. Jeg synes i hvert fald, vi tager den her. Så hvor skal vi hen for at finde materialerne? Er det herop? Og hvor skal det hen så? Jeg synes, der er rigtig mange ting, der blinker. Altså, hvorfor er der så mange pile? Jeg synes, der er rigtig mange pile, der blinker. Hvad er lige præcis, jeg kan bruge det til? Er det fordi, der er flere forskellige steder, jeg kan få det måske, eller hvad? Det skulle godt være, det er derfor. Hvad har jeg egentlig her? Der har jeg consumables. Og bricks. Nej, hvor sygt. Kan jeg få bricks på her, eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Okay, så der er kun consumables her. Men dem skal jeg ikke bruge, desværre. Okay, så jeg skal ikke bruge noget her. Hvad er det, der er lige herhenne, for eksempel? Hvad er det her? Er det sådan en tidsopgave, eller hvad? Det er en konkurrence. Åh, nej. Det tror jeg ikke, jeg er god nok til. Det kan jeg mærke allerede nu. Nej, tak. Det kan jeg mærke allerede nu. Det bliver simpelthen for svært. Det magter jeg ikke. Det kan jeg mærke allerede nu. Jeg magter det ikke. Alright. Det æder mig med. Hvis der er noget, der er nemt i det spil her, så er det at sidde fast. Jeg hader også bare det her landområde. Men egentlig fordi, at vi jo er færdige, så kan jeg jo egentlig godt bare choose at recover min truck for fuld brændstof og alt det der. Der er ingen grund til at bruge en masse tid på at sidde fast der. Jeg kan lige så godt bare recover mig selv. Og så komme tilbage. Ja, okay. Så jeg har lige opdaget sådan en flatbed trailer her, hvor min garage den er. Men der står så, at den har noget last på, som jeg ikke engang ved, hvad er. Kan jeg se, hvad last der er på den? Så vil jeg gerne attach trailer. Ja. Hvad har jeg af cargo? Unpack cargo. Pack cargo. Hvad er det? Hvordan kan jeg se, hvad det er? Remove cargo. Hvordan fanden gør jeg det her? Change truck cargo. Jeg kan ikke se, hvad det er for noget cargo, der er på den, kan jeg det? Så det kunne godt ligne metal beams, der lå på den. Men det er som om, at jeg ved ikke lige. Jeg ved sgu ikke helt, hvad det er. Det kunne godt ligne metal beams. Vil det sige, at jeg lige har fået en gratis trailer med metal beams, der bare stod klar til mig her? Så skal jeg sådan set bare have nogle metalplanker. Der er noget over ved gården her. Det skal jeg ikke bede om. Så vi skal hele vejen op til byen her. Og så skal det deliveres til... Jamen sig mig gang, er det fordi det var den gård, jeg var ved, at det skulle afleveres til, eller hvad? Eller er det lige godt, hvilken gård, jeg afleverer det til? Nej, her der står pilen op. Så det vil sige, det er her, man loader, eller hvad? Og det her, det er her, man afleverer. Ja, nu bliver det helt tvivl. Nu har vi da i hvert fald en trailer at køre med. Øj, smuk solnedgang, vi har her. Nu har vi da i hvert fald en trailer. Lad os bare prøve det. Og køre hen med den. Vi skal lige have noget lys på i hvert fald. Så med toget. Det værste det er bare den der lortegård derovre. Altså den... den er så mudret og det ene og det andet. Det er så nemt at sidde fast over. Jeg kan virkelig ikke lide det. Så
så jeg ved ikke, allerede her, det her mudder her, det er jo virkelig lort. Det er selvfølgelig også stålbeams, vi kører med, skal vi lige huske. Det er stål, vi kører med. Ej, det er lort, jeg ikke kan ramme den lygtepæl der. Det burde jeg kunne. Men allerede nu, det er simpelthen for tungt at køre med det her. Hvilket er absolutely bonkers. Er det meningen, det skal være så svært, det spil her? Har jeg slået det så hard eller sådan et eller andet? Nå, nu kunne jeg ramme den der lygtepæl. Så må vi trække os op i den. Men selvfølgelig, hvis det er metal beams, så er det også forståeligt, at det er lidt op og bakke og træk. Det må jo være sådan rimelig tung, sagde jeg. Vi skal bare lige lidt længere frem, så vi kan tage lygtepælen foran os. Kom nu. Ellers så skal vi, så bliver vi nok nødt til at detach traileren her. Kør selv lidt frem. Og så simpelthen bare helt cowboy-agtigt trække den med os sådan her. Det kan vi også blive nødt til. And I will do it. Jeg gør, hvad end der skal til. Plus, hvis vi bare trækker traileren til os nu, så kan vi slå den, eller tage den på igen. Ja. Release winch, attach trailer. Og så kan vi hive os frem i den lygtepæl der. Og så er vi faktisk så småt ved at være der, vil jeg mene. Ja, tak. Det er hårdt arbejde, men der er jo nogen, der skal gøre det. Det er hårdt arbejde, men nogen skal jo gøre det, ladies and gentlemen. Jeg er professional til det her. Don't try this at home. Det er mit ønske til jer. Don't try this at home. Vi slæber lige et stykke træ hen over vejen her. Som vi lige river fat i. Okay. Jeg gad godt skyde genvej, men jeg tror, det bliver for farligt. Jeg gad virkelig godt bare køre højere om den sten der. Men jeg tror, det bliver for farligt. Kæft, jeg bruger også meget brændstof på det her. Det er virkelig hårdt for den her lastbil. Med de her metal beams. Nu forstår jeg, hvorfor den her opgave gav så meget. Det er virkelig også meget, der skal leveres. Det er ulækkert meget, der skal leveres. Jeg ved, om der er forskel på vægten af ting. De her stål beams. Ej, nu kommer jeg op til stedet. Dommedagsstedet. Hvor jeg bare sad fast en milliard gange før. Og det er også fordi, der er ikke rigtig noget at rykke i her. Jeg ved, både mig og Fipin, vi hader det, når der ikke er noget at rykke. Lad os købe til skiltet. Kom så. Momentum. Ikke sidde fast. Low gear. Automatic gear. Kom så. Jeg har ikke noget winch. Jeg kan ikke tage fat i noget her. Og vi er nødt til at detach trailer. Bum. Vi er nødt til at gøre det, inden det går galt. Og så kan vi altid lige winch ham op igen. Fra mudder. Yeah, buddy. Kom on. Prøv at se, jeg gør det som en champion. Jeg har lært af min fejl. Ja, tak. Det er hårdt arbejde. But you gotta do it. Okay, kan jeg attach trailer herfra? Ikke at jeg overhovedet tror, at vi egentlig kan slippe afsted med det. Jeg tror, vi skal trække lidt mere her. Bare sørge for, at vi ikke sidder fast. Kom nu! Okay. Jeg tror godt, jeg kan hive fast i hegnet foran mig. Så hvis jeg bare lige river traileren frem. Tak skal du have. Attacher den. Bum. Ja, og så må vi lige prøve at se, hvad vi kan winch fat i her. Nej! Kan jeg ikke winch fat i det der hegn foran mig? Ej, det mener du fandme ikke. Det kan jeg ikke. Puha. Jeg tror godt, vi kunne være lidt screwed her. For jeg kan åbenbart ikke tage fat i hegnet. Hvilket jeg jo synes er fuldstændig blæst, at jeg ikke kan. Så bliver vi nødt til at detach traileren igen. Kør op. Kom bare. Nej, nu sidder jeg kraftedeme selv fast. Det er sindssygt der. Jeg sidder selv fast nu, ladies and gentlemen. Det er modbydeligt. Det spil her. Hvad fanden skal jeg gøre? Selv lastbilen sidder fast nu. GG. Okay, vi tager lige en etape mere her. Jeg kommer i hvert fald lidt længere. Den her gang, jeg kom lidt ud på vejen. Nu begynder vi at nærme os. Hold kæft, den er tung, den her, mand. Det er helt åndssvagt, så tung den er. Okay. Så attach trailer. Altså, vi er da kommet længere.
Men det er en møg. Ej, vi sidder bare. Det her er skrækkeligt terræn at køre i, det her. Det er skrækkeligt terræn at køre i. Åh, hvornår kan vi få upgradet til en bedre lastbil? Oha. Så jeg trækker mig selv op til den her lygtepæl, vi lige nøjagtigt kunne ramme. Og så vil jeg faktisk våge min pels og sige, at så kan jeg godt ramme min trailer her. Og så trække den hen til mig. Jamen, sikke et puslespil. Sikke et puslespil. Men altså, vi skal nok komme i mål. På den ene eller den anden måde, det er jeg sikker på. Ja, så releaser vi ved attach a trailer. Og nu kan jeg winch op til den her. Bum. Og så tror jeg måske, vi kommer i mål. Men det er... Jeg kan nok sindssygt det her. Kæft, det er svært. Det er selvfølgelig også meningen, det skal være svært. Det er klart. I get it. Men så svært, synes jeg måske også er lige hardcore nok. Især fordi vi kraftedeme sidder fast igen nu! Kom så, please ikke ramme lygtepælen. Nice. Okay, ikke ud i vandet. Bare sådan lige ved siden af her. Lige ved siden af, så vi ikke rammer vandet. Wow. This is crazy. Wow. The craziness. Altså med det spil her. Det er for sindssygt. Men jeg tror da. Endelig at vi rent faktisk får det her til at virke. Er du fuldstændig gogok i ansigt. Det har været svært det her. Og det værste det her, det er kun stålbeamsene. Altså vi skal også have træer og alt muligt andet med. Men hold op. Heldigvis så skal den bare lige røre kanten, tror jeg. Og så siger det bare sådan puff. Og så afleverer man lortet, jeg er ret sikker på. Tror jeg i hvert fald. Kom nu. Ja. Og så har vi afleveret den endelig. Jesus Christ, man. Her holder vi så midt om natten, fuldstændig sat fast i mudderet. Min chauffør ligner også lidt, han er faldet i søvn eller et eller andet inde i bilen. Og jeg kan så forstå, at jeg skal ikke aflevere noget her. Jeg skal ikke aflevere noget her. Jeg tror, jeg har kørt forkert eller et eller andet. Det er ikke her. Jeg forstår ikke, alle de der gule mother effing ting, der blinker over det hele. Jeg kan ikke få lov til at aflevere noget her. Eller også er det, fordi jeg har det forkerte med, eller et eller andet. I don't get it. Wet harvest, jeg skulle levere her, jeg er ret sikker på. Men, nope. It's just not working out for me. Desværre. Jeg kan ikke mere. Jeg er ikke helt sikker på, hvad der skete. Men jeg tror, det har noget at gøre med, at det var ikke nogen af de materialer, jeg skulle bruge, der var på den trailer der. Jeg tror måske også, det havde vist sig op i højre hjørne, at hvis det var metal beams, så havde der stået en ud af en metal beams. Men det stod der aldrig. Så jeg tror bare ikke, det er det rigtige, jeg simpelthen har haft læsset. Jeg tror bare, der var et eller andet random på den trailer der, som jeg ikke skulle... Ja. Problemet er bare, når jeg så når tilbage til gården med det rigtige, jeg skal bruge, så tror jeg, den trailer holder rimelig meget i vejen. Jeg tror, den holder vel i vejen. Den holder lige der, hvor jeg skal læse tingene af. Så det kan jeg også glæde mig til, at jeg har lavet sådan en kæmpe upsi-dupsi for mig selv. Fordi den trailer kommer bare til at holde i vejen. Okay, så jeg har en masse steder herinde i byen, hvor jeg kan læse ting på. Og her kommer der, hvor vejen den er blokeret. Så man skal lige rundt og op her, uden at sidde fast. Dybt vand her. Ja. Og skal vi ned i lavgear? Det skal vi. Skal jeg lige ud og skifte kamera her, for jeg kan ikke helt finde ud af, om vi kan komme forbi her. Jo, jeg tror det går. Jeg tror det går. Yes. Godt så. Og lad os så fortsætte ind i byen. Så vi kan få loadet op med ting, vi rent faktisk skal bruge. Så vi kan komme i gang med at spare penge sammen og ikke bare bruge dem. Kæft, det er svært det spil her. Altså, learning curven i det spil her er en af de styleste, jeg nogensinde har set. Hvad sker der, mand? Man er bare fuldstændig... Jeg ved godt, jeg fik lidt hjælp i den første episode, vi spillede, men nu er man bare sådan overladt til sig selv. Og man kommer bare til at sidde fast hele tiden. Jeg går også ud fra, at det er meningen med spillet, at man ligesom skal sidde fast og overkomme sådan nogle forhindringer. Men stadigvæk er du sindssyg, mand.
Jeg synes godt nok, det er barske løjer. Ej, hvor er det dejligt at køre på asfalt igen. Altså, asfalt er så undervurderet. Vi sætter... Hov. Det var lige min tank, der blev smadret lidt der. Altså, vi appreciater seriøst ikke asfalt nok. Det skal vi til at gøre noget mere. Så jeg kan læse herover, og jeg kan læse... Jeg kan sådan set læse på begge sider af mig. Lad os bare gøre det her til venstre. Det har jeg har i hvert fald været her før, så jeg ved, man kan gøre det herover. Ja. Godt så. Jeg kan ikke huske, hvad det er, man kan læse sig. Jeg tror måske, det er flere ting. Hello. Så er det rundt her. Og så skal vi bare lige ind på loading docken. Kan man ikke godt nok køre ind her, det mener jeg, man kan? Ja. Wop. Så jeg tror også, det er godt nok, at vi kører uden trailer. Jeg tror også, det er sådan lidt at snyde at køre med trailer, fordi så kan man have rigtig mange ting. Jeg tror, det er bedre, at vi bare kun kører med lastbilen. Så der var metal beams. Det lignede rimelig meget det, vi kørte med før. Så nu er jeg faktisk lidt småbekymret. Er det mig, der ikke ved, hvor det skal afleveres? Fordi det var sgu da det, vi kørte med før. Eller var det helt seriøst, fordi jeg ikke fik trukket traileren langt nok ind? Var det seriøst derfor, eller hvad? Ja, der er også en trailer der har nogle ting på. Men jeg tør simpelthen ikke tage de der trailere med. Det var galt. Så var det seriøst, fordi jeg ikke fik trukket traileren langt nok ind, eller hvad? Fordi det er altså hernede, jeg skal aflevere det på gården. Ja, det bliver spændende at se. Nå, vi kører der ned igen, og så må vi se, om vi overhovedet kan komme til. Jeg tror også bare, jeg pløjer igennem det her. Okay, det skulle jeg nok ikke have gjort. Min bil er skadet. Okay, det skulle jeg nok ikke have gjort. Du kan også mærke, at den er tungere, fordi vi har læs på her. Okay, så jeg skal køre udenom det her, simpelthen. Ej, hvor kedeligt. Ellers så smadrer jeg i hvert fald min bil, hvis ikke jeg gør. Det skal nok gå. Bum. Min plan, når jeg kommer ned til gården, det er seriøst bare at fyre med så høj fart, jeg overhovedet kan, ind i den der loading dock, og bare køre den der åndssvage traileranhænger af helvede til. Altså bare køre ind i den. Det er mit mål. At jeg bare kommer med så meget fart, at jeg bare kan køre ind i den, og så den bare flyver væk. Jeg tror ikke, det er verdens bedste plan, men det er min plan. Og jeg håber, den fungerer. Så nu krydser vi broen, som vi har lavet i afsnit 1. Vi har været med til at lave den bro her, så vi ligesom kan connecte os selv til flere punkter i spillet. Og så skal vi venstre her, hvis jeg husker rigtigt. Au, der var lige en stor sten i vejsiden. Wow. Det var lige før, jeg havde mistet min load der. Det var lige før, jeg lastbilen tippede. Sig mig gang, har jeg et flat dæk eller et eller andet? Så kør sgu da. Okay. Nej, jeg har kørt forkert, Her må jeg ikke komme forbi, der er et væltet watchtower her. Det er rigtigt, man skal til højre her. Vi kan ikke komme forbi der, før vi har gjort et eller andet halløj. Det er rigtigt. Så vi skal til højre her. Hvilket vi selvfølgelig bare lige fikser. Bop. Okay. Kom så, din stue lastbil. Sådan der. Okay, vi nærmer os gården. Vi kommer fra den anden side den her gang. Nu skal vi bare ikke så fast. Det skulle vi altså helst heller ikke, når ikke vi har en anhænger med. Så op på græsset, ikke ind i det mudder der. Nemlig op på græsset, ud af det dybe spor. Kom så, behold momentum. Kør. Behold momentum. Det går meget bedre det her. Ja tak. Og så sidder vi fast, men vi kan rent faktisk unload. Og nu har vi delivered metal beams. Jeg ved ikke, hvad der gik galt med den trailer der. Men nu er vi i hvert fald bare så stok, som vi overhovedet kan være. Eller hvad? Som I kan se, meget nemmere uden en trailer, fordi man har ikke den der samme vægt der. Og så kan man altså meget nemmere komme ud af en træls situation. Når først man har en trailer på, ikke også? Så går det fuldstændig galt. Ej, vi havde også god fart på, hvilket gjorde, at... ja, vi bare sådan skøjtede lige hen over de bløde steder. Fordi vi havde god fart på. Og vi var ude i græsset. Vi gjorde alle de ting, vi sagde, vi ville gøre. Jeg er på nær lige at køre ind i traileren. Men det følte jeg ikke, der var noget behov for. Oh shit. Oh, jeg kan lige nøjagtigt nå den der pæl.
Der kan man se vigtigheden af fart. Her der kørte vi altså bare over lige før, men fordi vi ikke havde så meget fart på her, så var vi sgu ved at sidde fast. Men vi kom lige nøjagtigt ud af den. Whoop. Og så skal vi tilbage. Og så skal vi hente bricks, og vi skal hente wooden planks. Og så får vi altså skejsen, ladies and gentlemen. Og det var skejsen. Der er faktisk low-key noget terapeutisk ved spillet, når man bare sådan tøffer tøffer igennem landskabet på den her måde. Det synes jeg egentlig er super chill. Men så samtidig er der intet terapeutisk afstressende over det, når man sidder fast. Altså der er ikke noget mere frustrerende i livet end at sidde fast. Så jeg er lidt svært ved, hvor jeg skal placere spillet, fordi det er faktisk super chill, når man bare sådan kører og fragter de her ting. Åh gud, men så er der det her aspekt af spillet. Det her aspekt her. Ej, og så når man ikke har noget at hive fast i. Er der seriøst slet ingenting, jeg kan ramme her? Oh my god, mener du det? Se, det her mener. Så er det altså bare ikke så terapeutisk alligevel. Altså jeg kan hugge mig derover, men jeg skal jo fremad. Måske smækker den i et lavt gear. Det var også lidt den der vej. Ja. Lidt mere måske. Det er så bare lige kom. Ah, men. Kom nu. Hvorfor har de også sat de der altså skilte ved vejen her? Det er selvfølgelig fordi der er oversvømmet dernede ved vejen, men man kan jo sagtens køre igennem det vand der. Ej, og så de der små træer, som man slet ikke kan hive fast i. Kom nu. Så. Ej! Der må sgu da være noget andet, vi kan ramme her omkring. Hvis bare vi kunne ramme det træ derovre, så kunne jeg trække mig selv hele vejen over vejbanen, og så var den der bare. Jeg sidder godt nok rigtig meget fast her. Jeg tror faktisk ikke, jeg er bange for, at jeg ikke kommer op af det her. Altså sådan seriolle. Fordi nu sidder jeg fuldstændig fast her. Og selv hvis jeg kommer fri, så skal jeg igennem det vand der. Jeg har en helt forkert vinkel til vandet. Og jeg kan ikke ramme noget derover. Jeg er faktisk legit screwed her, tror jeg. Jeg ved, man også kan altså hive sin egen biler op af mudderet. Så hvis du har en anden lastbil, så kan du også komme og hive din lastbil op af mudderet med den. Okay. Tør vi at køre ud i det vand her? Altså, har vi andre muligheder? Det er måske et bedre spørgsmål. Nej. Jeg sidder sådan legit fast her. Jeg er ved at køre ud over den kant her. Så skal jeg i hvert fald have noget mere fart på. Momentum. Nej. Og jeg kan seriøst ikke ramme noget andet her. Det her, det kunne godt være det mest hardstock område, jeg nogensinde har prøvet. Jeg tror faktisk ikke, vi kommer ud af den her. Hvis jeg skal være ærlig. Hold kæft, vi sidder bare fast her. Prøv at køre den anden vej. Og se om vi kan vugge den ud her. Det kan jeg simpelthen ikke. Jo, der fandt jeg noget, jeg kunne rigge, som man siger. Nu kommer jeg da i hvert fald ned i vandet, ser det ud til. Oh my god. Det er godt nok dybt, det mudder her. Og jeg tror ikke, vandet bliver bedre for os, hvis jeg skal være ærlig. Nej. Jeg tror, der er farligt dybt vand her. Dangerous water level. Oh no. Oh nej. Nej. Water damages the truck. Vi skal have den ud herfra. Jeg er så tæt på at kunne nå det træ derop. Lige snart jeg får det træ der, ikke også? Så er vi der. Men det kræver, at jeg lige får den bare lige lidt mere frem. Bare lige lidt mere. Jeg er så tæt på at kunne skyde efter det træ. Hov, der! Lille træ! Please ikke knæk! Oh my god. Så er det, den knækkede seriøst med det samme. Den der lille stamme der. Jeg er så tæt på at kunne skyde efter det træ der.
Hvad med til den anden side? Jamen, så er der lort. Det her spil er fuldstændig ubarmhjertigt spil. Min motor er bare ved at dø her. Hvor er det sygt. Bliver nødt til at recover. Wow, hold kæft, det er sygt. Ved I hvad jeg tror? I stedet for at køre fra mit storage her igen, og så køre hele vejen hen forbi gården, og hele vejen ind til byen, så kan jeg se, at man kan også køre venstre om her. Og så kommer man, eller ja, i stedet for at køre ud her, så kan man køre venstre om, op igennem bjergene. Og så er der altså også et eller andet heroppe, man kan komme til. Så skal vi ikke prøve at explore mappet, og så køre den anden vej nu, fordi nu magter jeg ikke det der mere. Psykopatspil, mand. Man kan sige, at vi har fået afleveret de der metal, den der metal beam pakke der. Så det er ikke fordi, vi ikke har fået lavet noget. Men så drejer vi til højre her i stedet for. Er det ikke det? Jo, og så kører vi op af... op af bjerget. Det lyder lidt mere skræmmende, men... ja, no more af det der. Det gider jeg simpelthen ikke. Lad os prøve at tage turen op af bjerget her igen. Sig mig gang, var det det, vi gjorde i sidste afsnit, hvor det var sådan helt umuligt at gøre noget som helst rigtigt? Og jeg gjorde så det, jeg ikke skulle med det samme, og det var slow down. Når først man kører langsomt, så sidder man fast. Okay, det ser rimelig fast ud, det her. Ikke sådan vanvittigt fast, men rimelig fast. Ja. Det kan vi godt lide. Åh, der kommer en masse mudder her. Hold nu op, der er meget mudder her. Der er faktisk ikke andet end mudder her. Okay, det her er måske noget af det dybeste mudder, jeg har set i spillet. Hold nu kæft, mand. Her kommer jeg jo aldrig igennem. Her kommer jeg jo aldrig igennem. Det er helt sindssygt svært, det spil er. I det mindste er der godt værre. Det kan jeg da glæde mig selv lidt ved. Så jeg har simpelthen recovered min store truck, og nu prøver jeg lige at tage den her. Bare bruge den til at explore med. Det er nok egentlig også et forkert move, jeg har lavet, det er, at jeg prøver at explore med den her kæmpe store lastbil, som ingen chance har i det terræn her. Men hvis jeg bruger den her til at explore med i stedet, det tror jeg, det er bedre. Så lad os lige prøve at komme op ad bjergsiden en gang til, med den her gang, med den her. Problemet ved bjergsiden er virkelig også bare, at det er jo psyko-style, samtidig med, at der er mudder. Jeg vil faktisk sige, at lastbilen den gjorde det bedre, den kom længere, end den gik i stunden, den her. Så der er stejlt og der er mudder. Det er også bare en nasty ass combo. Jeg tror jeg prøver at køre lidt ved siden af den her gang. Jeg ved godt der er vand herude, men så sidder jeg det mindst ikke fast i det der ekstremt tykke mudder der. Så prøver vi bare at trække os lidt igennem her. Det går faktisk bedre. Det går bedre, vil jeg faktisk sige. Så vi kan winche os herover. Hvis jeg kan finde ud af det. Så skulle vi gerne komme op af det vand her. Somehow, some way. Releaser den der. Okay, det var faktisk et dårligere forsøg, end dengang jeg havde lastbilen. Hvordan kan det lade sig gøre? Heldigvis så finder vi et træ, der ligger på jorden her. Vi kan winche os frem i. Så skal vi bare lige have en ting mere. Som for eksempel det der træ. Og prøv at se, nu kommer vi det mindste forbi mudderet. Det kan sgu da et eller andet. Vi kommer forbi mudderet. Vi sidder så fast i det der helt ekstremt dybe vand i stedet for. Lygtepælen. Den er god at hive i. Ja tak. Jeg tror også det her det er sådan det mest barske sted. Jeg tror det her det er sådan et sted der sådan skal skrække folk væk sådan. You shall not pass-agtigt. Her kommer du aldrig forbi. Men når først man kommer forbi det, så tror jeg egentlig, man er sådan okay kørende. Kunne jeg forestille mig. Uden sådan helt at vide det. Winch. Der. Træstammen, der ligger her. Og se nu der. Det her det er det dybeste sted. Det dybeste mudder, det dybeste vand. Det er her, vi kører nu. Ej, der er så bare heller ikke det mindste at winch fat i. Jo, der er fandme så. Der er et eller andet der. Jeg ved ikke engang, hvad det er. Og det er også et træ, der ligger ned. Hmm.
Og der kommer vi forbi det. Vi gjorde det. Jeg tror herfra er det bare smooth sailing. Okay, måske ikke smooth sailing, men some kind of sailing i hvert fald. Der er nok psykostyle her. Men nu kan jeg tage fat i lygtepælen. Og så vil jeg faktisk sige, at hov, jeg kommer til at slukke bilen. Det gør det sværere. Lad os lige starte engine igen. Og kan jeg ikke godt tage fat i lygtepælen herfra, eller? Det kan jeg nemlig. Content. Der er sådan en camp deroppe, står der til venstre. Hvilket virker helt vanvittigt at skulle deroppe. Der ser godt nok stejlt ud. Ja. Er der noget, jeg kan gribe fat i her så? Ej, nej, nej, bilen triller fandme bagud. Ej, hvor sygt, den triller bagud, fordi det er så stejlt. Ej, og der er intet, jeg kan hive fast i her. Okay, det er sygt nok. Der er faktisk intet, jeg kan tage fat i her. Okay, jeg kunne faktisk godt være fucked her. For jeg kan ikke, jeg tror, jeg kan ikke hive fat i noget efter lygtepælen. Kan jeg ikke heller ikke tage fat i de der lille træer der? Kan det passe? Må jeg heller ikke winche mig fat i? Nej, det må jeg fandme ikke. Ja, så kunne jeg godt være færdig her. Hvis ikke jeg må winche mig fat i de der små træer, der er her. Det må jeg ikke. Og hvad med over på den anden side? Heller ikke. Jamen, så er det godt nok GG. Og så er jeg stuck her. Hvorfor er det så svært, det spil her? Jeg synes faktisk, det er hyggeligt nok, og jeg gad godt altså sådan komme længere i det. Men det er som om sværhedsgraden af det er bare godlike. Jeg kan simpelthen ikke komme op der. Så spørgsmålet er, om det er til en senere tid i spillet, fordi jeg føler ikke, jeg kan være med her. Ej, det er så tæt på, at jeg kan hive mig over på den anden side af vejbanen til gengæld. Hvis jeg kan få drejet bilen lidt, så kan jeg tage fat i det græntræ derovre. Ej, sat altså også. Og det var det. Ladies and gentlemen, tak fordi I set videoen. Vi ses i den næste. Jeg ved fandme ikke. Jeg synes, der er et eller andet charmerende over det spil her. Jeg kan godt lide udfordringen. Men hold nu kæft, det er svært. Altså sådan ulækkert svært. Helt åndssvagt svært.